forstår, og jeg ved, at grønlændere kan godt lide at synge, men jeg også kan forstå, at grønlændere er rigtig glade for at grine. Og så i går aftes var vi til en meget hyggelig middag, hvor jeg fik lidt indsigt i, hvorfor man griner så meget. Og en af de årsager, man kan godt lide at grine, er, når andre taler lidt anderledes end sig selv. Så jeg også ved, at grønlændere er meget hyggelige og respektfulde mennesker. Så jeg vil bare sige herfra, at I må gerne grine, og jeg vil gerne grine med. Så, og nu finder I ud af, hvorfor hun skal I komme til at grine. Nuanna oti nagara tamanisi na gamar. Men spørgsmålet er, om de forstod det. Nej, jeg kan sige noget nej, men det er en fornøjelse at være her. Kære minister, landstingsformand, samarbejdspartner og alle deltagere på dagens konference. Det er som altid dejligt at være tilbage i Grønland. Grønland betyder noget særligt for min familie, for mig og for os i Maryfonden. Tilbage i 2009 var Maryfonden den 2 år gammel. Og det var mit første besøg sammen med Maryfonden her i Nuuk. Dengang var vores dialog og samarbejder om børns trivsel og vold i hjemmet. Og under besøget fik jeg mulighed for at tale åbent om vold i hjemmet. Om at vold kan aldrig accepteres, og at vold kan aldrig retfærdiggøres. At vi alle, uanset hvor i verden vi vokser op og lever vores liv, har brug for og ret til et liv uden vold. Det overraskede mig dengang, at det at sætte ord på volden var så nyt. Jeg havde ikke forestillet mig, at vold i hjemmet var så tabuiseret, som det var. Vold var bare ikke noget, man talte om. Man talte om husspektakler i Grønland, men var den betegnelse, og er den betegnelse, med til at kamuflere volden? Det er afgørende, at vi taler om volden, fordi den bliver mere virkelig. Det kommer tættere på, det kigger os i øjnene, så vi ikke længere kan ignorere den. Den kan være skræmmende, for hvad skal man gøre? Hvad kan man gøre? Men det er nødvendigt. Først når vi ser det svære i øjnene, og I kender det, kan vi begynde at gøre noget ved det. Og det glæder mig, og sikkert alle jer, at det er kommet større fokus på vold og dens konsekvenser her i Grønland. Flere og flere bryder tavsheden og finder modet til at stå frem og tale om volden. I dag skal vi møde 2 af dem på en konference, hvor 200 af de vigtigste aktører er samlet. Så det er sket meget siden 2009. Vold mod kvinder er en af de største forbrydelser mod menneskerettighederne i verden i dag. 1 ud af 3 kvinder har på verdensplan været udsat for psykisk eller seksuel vold, oftest fra sin partner. Vold diskriminerer ikke, men findes i alle samfundslag, i alle kulturer og i alle dele af verden. I Grønland, i Danmark og i resten af verden. Sidste år blev FN's 17 Sustainable Development Goals vedtaget af 193 lande. Et af de 17 mål nummer 5, handler om at opnå ligestilling mellem kønnerne og empowerment af kvinder og piger i hele verden. For at kunne nå den mål, har FN opstillet en række delmål. Et af dem er at stoppe alle former for vold mod kvinder og piger. Verdens Samfund har med de nye mål understreget, at partnervold ikke er en kvindes problem, men et samfundsproblem. Det vedkommer os alle.
mænd, kvinder, drenge og piger. Og verdens lande har forpligtet sig på at nå de 17 verdensmål inden 2030. Ikke kun fordi det er det rigtige at gøre, men fordi en bæredygtig og bedre fremtid er afhængig af det. Vold i hjem er et globalt problem. Det udlægger mennesker på samme måde, uanset hvor i verden den foregår. Jeg har mødt mange kvinder, der har været udsat for vold fra deres partner. Og selvom hver historie er sin egen, så er det nogle fællestræk. Den stormende forelskelse i starten, den snigende verbale udmydelse, den stigende kontrol, troen på, at det første slag var en fejl, håbet om forandring, når volden fortsætter, skyldfølelse, skam, afmagten, isolation og følelsen af helt at miste sig selv. Vi kan ikke komme udenom det. Vold i hjemmet er et stort problem i Grønland. Alt for mange grønlandske familier er voldsramte. For alt for mange grønlandske voksne er nære relationer også voldelige relationer. Og for alt for mange grønlandske børn er hjemmet fuld af uro, utryghed og frygt for, at det sker mor noget, eller at far ikke kommer hjem. Det koster så mange kræfter at skulle bekymre sig om sine forældre som barn. Og risikoen for, at barnet selv bliver voldsuret eller voldsudsat senere i livet, er stor. Vold avler vold. Vold går i arv. Det er vores ansvar at bryde den arv og vise, at der er en anden vej. Vi ved, at volden findes. Vi ved, at vold er ulovligt. Og vi ved, at vold er forkert. Alligevel finder volden sted. Hvorfor? Det er ikke nogen enkelt svar. Det er rigtig mange forskellige svar. Men en del af svaret ligger i tavsheden. Hvis vi ikke taler om volden, kan den fortsætte uforstyrret. En anden del af svaret ligger i vores sociale normer. En negativ adfærd kan blive så udbredt, at det normaliseres. Lad mig give jer et eksempel. I Marokko er vold mod kvinder et stort og stærkt tabuiseret problem. Det er ulovligt at udøve vold i landet, men hvis man spørger de marokkanske kvinder om deres holdning til vold i hjemmet, så svarer mere 30%, at det kan retfærdiggøres. At en mand slår sin kone, hvis hun for eksempel nægter ham sex, hvis hun ikke passer hjemmet ordentligt, eller har brændt aftensmad på. Jeg besøgte Marokko i 2013 sammen med Maryfonden, og det var tydeligt, at de sociale normer spiller en stor rolle i forhold til at fastholde kvinder i de voldelige relationer og i forhold til at frikende volden. En tredje del af svaret på, hvorfor volden finder sted, ligger i manglende støtte og sanktioner. Hvis det gang på gang viser sig, at det ikke har konsekvenser at bryde loven og udøve vold mod sin partner eller børn, så kan det opleves som samfundets stiltiggende accept. Hvis det gang på gang viser sig, at der ikke er hjælp at få, selvom man beder om det, så kan det virkelig virke meningsløst at åbne op og bede om hjælp. Vold er en meget kompleks problemstilling. Der er mange mekanismer i spil, og det kræver en holistisk og langsigtet indsats, hvis vi skal skabe reel forandring. Lad mig dele
et eksempel på kompleksiteten med jer. Mange af de voldsudsatte kvinder, jeg har mødt, drømmer om at holde sammen på familien. De ønsker for alt i verden, at volden stopper, men de ønsker samtidig at blive sammen med den mand, som de engang forelskede sig i. Hvordan kan vi imødekomme den ønsker? Og skal vi det? Sikkerheden for de voldsudsatte er naturligvis første prioritet. Det siger sig selv. Men ja, vi skal kigge på hele familien, hvis vi skal styrke indsatsen mod vold i hjemmet. Og det findes nogle programmer, der har vist gode resultater med at arbejde langsigtet med mænd. At lære dem og give dem redskab til at ændre deres adfærd, kontrollere deres vrede, før den spiraler i til et voldelig handling. Det kræver en kontinuerlig indsats, og det er ikke altid, det lykkes. Men når det gør, så har vi bremset volden. Ikke kun bremset volden, men ændret hele familiens skæbne. Og vi skal skabe forandring gennem indsigt, dialog og tilbud om hjælp til alle involverede. Det findes ikke nogen enkelt løsning, men hvis vi skal lykkes, skal vi trække på alle tilgængelige ressourcer og erfaringer. Kvinder og mænd, piger og drenge skal kende deres rettigheder og genkende og sige nej til vold, når de oplever det, uanset om de er vidner, voldsudsatte eller voldsudøvere. Privatpersoner, fagpersoner og offentlige institutioner skal være med til at forebygge, se og reagere på volden. Erfaringerne fra Grønland og resten af verden skal inddrages. Partnervold er et problem i hele verden. Så lad os bruge hinandens erfaringer i kampen mod vold i hjemmet. Det er et fælles ansvar. Jeg vil gerne takke alle, der har gjort dagens konference muligt. Vores dedikerede projektansvarlige i Maryfonden, vores samarbejdspartner i Gatonik, Danner, det grønlandske krisecenter, Mælkebøttecenter, Departement og Oak Foundation Danmark, og modige Bilutak Lennart og Akitsin Nugak Olsen. Det vil give os en vigtig indsigt ved at fortælle deres egen historie. Og alle jer, der er mødt op for at styrke dialogen og samarbejdet om at stoppe vold i hjemmet. I 2009 var volden mere skjult. I dag er det heldigvis en voksende åbenhed. Den åbenhed skal vi blive ved med at støtte op om. Men vi skal også anerkende, at den forpligter. For når vi opfordrer folk til at åbne op og bede om hjælp, så skal det være hjælp at få. Det er et samfundsansvar. I dag giver vi de mange, der oplever vold i hjemmet, en stemme. Ved at møde op her i dag, viser I, at I har viljen til at samarbejde og styrken til at tage det fælles ansvar. Tusind tak.